Du må holde til mig. Benny og Kjeld slår sig selv ihjel. De går ud i naturen og ved ikke, hvad de skal gøre sig selv. Vi går. Hej. Hej derude i stjernerne, derude, ikke? Ja. Det er så det nyeste afsnit af Benny og Kjeld i naturen. Ja, jeg er Benny, og jeg er Kjeld. Og jeg er Hansens efternavn. Pissen. Hej, Hanna. Godt. Vi står herude for nogle budskab. Og det skal vi så undersøge lidt nærmere. Så kom med her, ikke? Altså, nu skal I lige se her. Og nu zoom ind på mig. Nu skal I være opmærksom derude. Ja. Prøv at se her. Hvor blændende. Nej. Hvad satan? Prøv at zoome. Prøv at se. Det her, det er sådan, hvad vi kalder en vaskeægte snegl. Ungsnegl. Med et lille frø pis på. Skal vi se, om der er nogle brune inde i. Ja, så. Der er en levende snegl. Der er ikke så godt bare til den. Ja, nej. Det der nu er levende dyr, ikke? Så skal I se. Undskyld et lille øjeblik, så. Ja. Det var lige et sidste spor. Ja. Okay, så skal I se her. Det er den nyeste form for teknik herude i naturen. Prøv lige at flytte dig lidt, Kjeld. Benny. Jeg er Benny. Nej. Prøv at se trampolinen, Benny. Der er noget meget vigtigt her nu. Ja, okay. Nu skal I se. Nej, det er mig. Nu skal I se her, ikke? Ja, jeg er med. Prøv at se her, ikke? Jeg har vi så sådan en lille gren, ikke? Med sådan små blad på, ikke? Ja, lige blad. Der kommer vi den lige. Nu har jeg lige dræbt en gren. Nu faldt den lige på jorden. Der kommer du lige med mig. Sekunder, så kommer jeg tilbage. Ja, jeg er som sagt Benny Hansen. Den nyeste form for teknik herude i naturen. Godt. Det er Benny, han skulle lige ud og tømme ryggen. Kom med ud igen. Godt. Kommer I med nu, børn? Benny siger lige der. Skal vi tage en nærmere og kigge på ham? Hej med dig. Jeg ser lige her. Nej, så højt. Jeg ser lige her. Jeg kommer ned 2 sekunder. Jeg er lige på et private køkkenrum. Ja, Benny. Godt. Har vi Benny med nu? Er I med nu, børn? Godt. Nu skal vi have en nærmere og kigge på naturens vej. Godt. Vi har sådan noget græs her. Skal vi gå ned og kigge på det, børn? Ja. Det er de klumper, I siger her, ikke? Det er gødning. Ja, det er gødning. Det vi ser, det er jo... Det er gødning her. Kom lidt væk igen, kameramand. Godt, så resten lidt græs, ikke? Godt, børn. Kom med herhen, af. Kom